Hej, lige nu er det fredag, og klokken er 15.30, og lige nu sidder jeg og laver lektier, og om en halv time går jeg ud og ordner flagre til morgen, og jeg glæder mig mega meget. Yay. Nu er klokken 16.15, og jeg er lige blevet færdig med nogle af mine lektier, og nu mangler jeg kun lige at få overført 250 billeder, og så går jeg ud til flagre. Jeg glæder mig rigtig meget. Nu har jeg hentet Flowers hackermor. Nu er jeg på vej ud for at hente hende, så vi kan ride lidt inden stævnet i morgen. Og det bliver ikke så meget, men det var så fra. Men det er bare lige så, at hun får brugt noget energi, ikke? Se lige, hvor heldig jeg er. Nej. Nå. Jeg ordner hende, når jeg har reddet, fordi så bliver hun fin. Så ja, men nu vil jeg egentlig bare ride. Er jeg i gang med at skridte varm. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvad vi skal lave. Jeg tror bare, vi rider lidt tur og måske dressur. Men jeg er ikke helt sikker. Men hun skal i hvert fald bare ikke træne så hårdt i dag. Så ja. Så er vi færdige, og vi red bare lidt tur og lidt dressur på banen. Og hun var bare super dygtig. Vi havde nogle rigtig gode galopmomenter, og vores travmomenter var også rigtig fine. Så nu er vi i gang med at skridte af, så vi er bare helt klar til i morgen. Nu har jeg så ordnet hende, og vi skal lige trailertræne. Og det er så første gang, hun går op sådan siden i for en uge siden. Nå, du er dygtig. Dygtig. Du er dygtig, Mulle. Dygtig bare. Nej. Ja. Ja. Dygtig. Dygtig. Klokken 7.22. Min far satte hesten op, og jeg er gået i gang med lektier. Og jeg er mega sulten på i dag. Nu har jeg så lige fået morgenmad, og nu skal jeg have mit stemmetøj frem. Og det er her i min ridesok. Bluse og mine bukser. Og vi skal køre cirka klokken 12.20, for vi skal være der klokken 13. Og når klokken er cirka 11.30, så går jeg ud til flagret. Nu er klokken 10.40, og jeg vil gå ud og ordne flagre nu. Jeg ved godt, så er det lidt over en time, jeg skal ordne hende. Men jeg er så spændt, så jeg kan ikke rigtig sidde inde mere nu. Så nu går jeg altså ud og ordner hende. Så lukker vi døren, og så skal jeg ud og hente flagre. Så lukker vi strømmen. Jeg skal lige hente hendes skrime. Det er ikke hendes stævnegrime, det er bare hendes hverdagsgrime. Og så skal jeg have hende ind. Hej, Bulla. Se her, den er god. Så skal vi lige have den her top her om. Sæt den over lidt. Godmorgen, Frikken. Godmorgen. Godmorgen, Mac. Godmorgen, Coco. Kom, Flossen. Så går vi ind. Kom da. Så har jeg fået ordnet flagre, og nu er klokken 12. Så har jeg fået lavet flætningerne. Og hendes pandeløg, men der skal hud på, så den ikke lader sig frem. Og så får hun lige lidt høg. Og nu skal jeg så ind og skifte til mit stævnetøj. Så skal hun læses, fordi vi kører om 20 minutter. Og hun står lige der, mens jeg går ind og skifter. Så ja. Så skal jeg bare have hende op i træneren. Og jeg håber, hun går direkte op. Hun gik direkte op, og hun dygtig. Så skal jeg bare have lukket her til. Sådan. Så står hun godt der, da, Mulle. Ja, du gør. Nu må du ikke trække det hele. Ha? Dygtig. Du er dygtig. Hun er lidt utilfreds derinde. Er du lidt utilfreds? Ah, Mulle. Wow.
Coco! Hey Coco! No! Savi, get me! Jeg beklager, jeg ikke fik vlogget så meget, da vi var færdige med at starte. Men vi fik som sagt 2-0 runder i 50-60. Og så skulle vi egentlig bare sadle af, og det gik rigtig fint. Og så fik vi nogle pomfritter, og så blev Flower læsset. Og nu er vi så hjemme, og hun har virkelig skumsvedt, så hun står lige i sin boks og får lidt høj. Og jeg er i gang med at rydde op. Ja, og nu skal jeg ind og have min rosette op. Og så skal jeg i bad, og så skal jeg lave min lektier.